op igen. Han kan ikke komme op på de gumsåler. Så prøv at rejse dig op igen, Hans. Op og stå. Ja, så rør den af. Rør den af igen. Det kan være, far kan hjælpe dig. Kan du give ham støtten på? Den er røget af. Det var som hvis vi skulle byttes. Du skal have ham foden ordentligt ned. Du må mærke ned ved hælen, om han har hælen ordentligt ned. Prøv at hjælpe ham op igen. For det problem er, at de rører af, når han indtil videre.